Jeg elsker jo biler, og jeg glæder mig så meget til, det er mig, der skal ud og køre sådan en lækker Aston. Har I overhovedet taget kørekortet med? Men hvor blond er man, når man så ikke er den, der ikke har taget sit kørekort med? Var det sjovt? Nej, jeg faktisk ikke. Jeg har det på telefonen. Der røg min chance totalt for at køre en Aston Martin.